Bare lige en lille opdatering herfra. Nu er den tilbage igen, og alt virker, som det skal. Vi kan lige prøve at gå ind og kigge på det. Ja, den står selvfølgelig stadigvæk her uden tøj på. Men prøv at se her. Nu tænder jeg lige for gulvvarmen. Tada! Det virkede. Det viser simpelthen, at det var stikket her, der var noget galt med. Så det har de skiftet. Så nu virker det hele. Så nu er næste skridt bare, at vi skal have alle vores sager ud igen i magasinerne her. Og ja, så skal den selvfølgelig også have lov til at få tøj på igen. Og så hvad angår det der knagen på broen, så har de stillet en lille smule på de stabilisatorklodser, der tager ved krogen. Så nu knager den heller ikke sådan mere. Og jeg går ud fra, nu er det jo lavet på værkstedet, så jeg går ud fra, at det er fordi, der var sådan, at der godt kunne tages lidt af, fordi så den stadigvæk bremser ordentligt og sidder ordentligt. Slængerkoblingen. Så, men det var bare lige en opdatering herfra.